Leif, du står for vejafdelingen herude vestpå. Vi andre, vi synes jo, det har regnet meget voldsomt her i weekenden. Men hvordan har du oplevet det? Jamen, det er da regnet, det er regnet voldsomt. Det er der ikke en her, hun er med det. Men da jorden er meget tør i forvejen, så kan det fint for mig til at trække væk. Og vi har de store problemer med vand rundt omkring i vores område. Men du siger, at jorden er tør, fordi jeg har en oplevelse af, at vi har haft en våd sommer, kold og våd. Har vi ikke det? Jo, på sin vis. Men synes, det er flere år siden, det er været så tør, som det er nu. Og som det var det her noget sommer her. Simpelthen ikke egentlig vand. Og det er fint, det kommer som småbyer og sådan nogle ting. Det er det, der gør, at det føles fugtigt og alt muligt. Så vi føler det fugtigt, men i virkeligheden så når det at tørre op ind imellem. Ja, det gør det. Og det er så meget, der har været så lidt vand i vores vandløb, at dem, der sejler og klipper grøde, de har vand nok til at sejle. Så det er rent psykisk, når jeg egentlig synes, det har regnet hele sommeren? Ja. Det er det. Vi har egentlig haft sådan rimelig godt vejr hele sommeren, det synes jeg.